Hej med jer, Martin fra podcasten Uforklarligt her. Jeg vil bare lige give jer en opdatering på den her voldsomme politiske udvikling, der har været i forhold til UFO-emnet i øjeblikket. Den her situation, den har jo efterhånden udviklet sig til at blive en virkelig grim slåskamp blandt sværvægterne inden for amerikansk politik. Og det her emne, der måske bare for nogle ganske få år siden virkede virkelig skørt, lader nu rent faktisk til at blive et brandvarmt emne i toppen af amerikansk politik. The American people are the ones who don't know, and they deserve to know more. And we're going to get to the bottom of it, dadgummit, whatever the truth may be. De fleste har efterhånden hørt om whistlebloweren David Grush, der med en baggrund i toppen af det amerikanske efterretningsvæsen trådte frem og fortalte om, at de amerikanske myndigheder i øvrigt blandt flere andre nationer skulle være i besiddelse af fartøjer og væsener, der kommer fra en ikke-menneskelig intelligens. When you say crash retrieval, what do you mean? These are retrieving non-human origin technical vehicles, call it spacecraft if you will. We have spacecraft from another species. We do, yeah. Siden har interessen og nysgerrigheden for David Grush og hans påstand altså været helt enorm, både hos politikerne, men også hos den brede befolkning. Og David Grush fik da også mulighed for tilbage i juli at forklare sig for den amerikanske kongres, hvor han altså under strafansvar forklarede sig over for den amerikanske kongres og igen gentog sine påstande. Biologics came with some of these recoveries. Were they, I guess, human or non-human biologics? Non-human, and that was the assessment of people with direct knowledge on the program I talked to. Rigtig mange har naturligvis været virkelig skeptiske over for David Grush, og ikke mindst de påstande, han er kommet frem med. Og i virkeligheden er det måske mest af alt timingen, de fleste har stillet spørgsmålstegn ved. Fordi hvorfor er det her, det kommer frem nu? Er det i virkeligheden ikke bare for at distrahere opmærksomheden fra et eller andet? Og her burde jeg nok sige, at den information, som David Grush er kommet frem med, det er ikke nødvendigvis noget nyt. Faktisk har det måske i virkeligheden været undervejs i mere end 70 år. David Grush er faktisk bare en blandt mange personer, som igennem rigtig lang tid er kommet frem med fortællinger om, at de amerikanske myndigheder skulle have ulovlige UFO-programmer. Så det her, det er bestemt ikke noget nyt, og det er svært at forestille sig, at det her, det skulle være en eller anden orkestreret kampagne, som myndighederne de kører i stilling med. Fordi i virkeligheden så lader det til, at både Pentagon, efterretningsvæsenet og de private forsvarsleverandører, de overhovedet ingen interesse har i, at den her information den skal ud. I nyere tid har vi altså set en fraktion af politikere samle sig omkring det her emne på tværs af politiske skel, og det er altså helt enestående, fordi for dem der handler det ikke nødvendigvis om små grønne mænd eller UFO'er, for dem handler det om nogle helt grundlæggende demokratiske principper, som hvis det her det er sandt på ingen måde overholdes. I just want disclosure. Since 1947, the federal government said they don't exist, but now we know they're spending millions upon millions of dollars researching something that they claim doesn't exist. I'm not talking about little green men or flying saucers. I just want disclosure. Vi snakker altså om fundamentet for, hvad amerikanerne og hvad vi danskere måske i virkeligheden også kalder demokrati, som er under voldsom beskydning fra både republikanere og demokrater. Men hvad er det helt præcis, at de her politikere de problematiserer? Fordi hvis ikke det handler om små grønne mænd eller UFO'er, hvad er det så, de her politikere er så vrede over? Hvis jeg skal give mit eget perspektiv på, hvad jeg tror, der egentlig foregår i øjeblikket, så tror jeg, at de amerikanske politikere er blevet opmærksomme på, at der foregår et eller andet, både blandt forsvarsleverandørerne, men også i efterretningsvæsenet, som er under al kritik. Så det er den ene del af det her. Der er måske et eller andet på spil i forhold til nogle helt demokratiske grundprincipper, som bliver brudt her, og som de amerikanske politikere har et behov for at tage et opgør med. Fordi for dem, der handler det måske i virkeligheden om, hvem er det, der er i kontrol? Er det hæren? Er det efterretningsvæsenet? Er det de private forsvarsleverandører? Eller er det i virkeligheden dem, som det burde være, nemlig de folkevalgte politikere? Den anden del angår de påstande, som David Grush i øvrigt blandt rigtig mange andre er kommet med, fordi de handler jo om, at der netop skulle være en ikke-menneskelig intelligens, der interagerer med os mennesker, og som ikke bare har gjort det i årtier, men måske i virkeligheden i årtusinder. The original Hebrew word for God, Elohim, can be literally translated as those who came from the sky. In the book of Genesis, God is quoted as saying, "Let us make man in our image." Det her, det er vildt, og det er historisk og mega komplekst. Og jeg kommer i hvert fald til at følge det meget tæt, og det håber jeg virkelig også, du gør, fordi det er virkelig vigtigt det her. Og om vi ved det eller ej, så tror jeg, at vi alle sammen inden for relativt kort tid kommer til at skulle forholde os til det her på en helt anden måde.